Hej YouTube. I dag har jeg købt lidt mere fyrværkeri. Jeg har købt for 150 kroner, og det er fordi, jeg synes, vi manglede lidt bomber, og det har vi så købt, og så har vi også lige købt lidt mere. Så jeg viser det lige. Vi starter med 4 Fata Morgana bomberør. Man kan købe dem for 60 kroner. Og det er 5 skuds. Det er 20 mm og 30 gram i. Så har vi ozonraket til 30 kroner, 75 gram i, og det er 4 tommer, så den fylder ret meget i min hånd. Og så har vi 2 Thundershot pakker med 34 gram i alt i hver pakke. De koster 30 kroner per pakke. Nå, og så, det var bare lige det ting vi havde. Ja, det var bare lige lidt vi havde købt, fordi at jeg synes vi havde meget i forvejen. Jeg måtte heller ikke købe for ret meget mere, så farvel.